Goddag og velkommen til Ulegårdsskolen! Rigtig mange seriøse børn. Ja, rigtig mange dejlige børn. Ja, og først skal vi ind på biblioteket, så det bliver super spændende at se. Mælge. Det er sådan super mange børn. Og der er et super flot toilet. Det er faktisk skolens reneste. Yes. Så hvis du ikke gider at skide med pis på gulvet, så er det biblioteket. Dejligt sted. Seriøse børn. Og laver deres ting, så det er super hyggeligt. Må vi se. Er det Snapchat? Skal vi tage en selfie? Nej, Det er en nymoden teknologi. Fatter vi ikke en skid af. Det må vi ikke være, for det er lærerne. Så. Men for Crime Writers, der er det en lille smule anderledes. Så Dansk står der. det er danskfagligt, så er der engelskfagligt, så er der noget fransk derovre. Der er noget fransk derovre, og så er der nogle arbejdscomputer. Så det var det. Tak for det. Skal vi smutte ind i det her rum? Nej.